Oversigten over visningen af gamle fakturer og kreditnoter og tilbud med videre har fået et nyt udseende. I den her video vil vi komme ind på, hvad der er nyt. Det første man måske lægger mærke til er, at oversigten ligner den oversigt, hvor man redigerer. Så man kan se, hvilke linjer der er hovedlinjer, dem der er markeret med fed. Man vil kunne se, at tekstlinjerne er med mindre skrift, så man kan se lidt mere. Og de ting, som eventuelt er markeret fra appen, vil også kunne ses på fakturen. I oversigten i toppen er der en værktøjslinje, og her er det muligt at se kundeoplysningerne fra den gamle faktura. Hvis man bruger sagsstyring i systemet, er det også muligt at få spor ind til sagen fra den gamle faktura. Man kan udskrive den, som man er vant til. Man kan se felterne på de gamle arbejdssedler. Man kan se noterne fra kundekartoteket. Man har mulighed for at se og redigere nogle OIO-UBL-oplysninger. Man kan let og enkelt lave en PDF af den gamle faktura, og der vil den bruge det fakturalayout, som I bruger i jeres firma, og vise jer fakturen. I vil kunne se biloplysningerne, hvis man bruger det i Glasdata. Det er også muligt at vedhæfte, uploade og se bilag, som måtte ligge på en given faktura eller arbejdsseddel. Og det er i værktøjslinjen også muligt at bladre mellem de enkelte fakturaer, simpelthen ved at klikke på pilen til højre eller til venstre. Derudover er det også muligt, som det altid har været, at sende en faktura med e-mail eller gensende den som EAN, hvis den oprindeligt er sendt til. Som en ny funktion er det også muligt at kopiere en gammel faktura direkte til en ny faktura, når man står på den. Det gør man ved at klikke på knappen Kopiere til ny. Der vil den kopiere en faktura til det, du vælger i oversigten her. I det her tilfælde en ny faktura. Klik OK, og den nye faktura er oprettet. Som en lille ekstra feature er det også muligt at kopiere til en kreditnota. Og når man vælger at kopiere til en ny kreditnota, er der kommet en lille smart ekstra funktionalitet. Systemet vil spørge dig nu, om du ønsker at bogføre den her kreditnota allerede efter du har kopieret den. Svarer du ja til det, så vil den blive bogført, og den vil også spørge dig, om du ønsker at sende kreditnota. Hvis man går tilbage til oversigten, så vil man kunne se, at kreditnotaen nu ligger og er bogført, men den er ikke sendt til kunden. Og hvis systemet har mulighed for det, så vil den også udligne den faktura, som du kopierer kreditnotaen fra. Det kan faktisk gøres direkte i oversigten også ved at klikke på samme ikon i oversigten her. Her vælger vi igen at kopiere en gammel faktura til en ny kreditnota. Vi siger, at vi ønsker at bogføre den nu, og nu vælger vi også at sige, at vi faktisk gerne vil sende den til kunden. Så gør systemet det direkte, danner kreditnotaen til kunden med det samme, og sender den alt efter, hvordan kundeoplysningerne er, den her gang på mail. Vi håber, I bliver glade for den nye funktionalitet i Glasdata.